God aften og rigtig hjertelig velkommen her til dagens udsendelse. Jeg skal selvfølgelig lige sikre mig, at den kommer alt for godt i gang, at lyd og billede fungerer, som det skal, og jeg skal også lige have tændt det sidste billede herover, kan jeg se. Det sidste lille lys, så vi rigtig kommer til at se godt ud her. Sådan der. Ja, det er utroligt så let, der skal til. En lille bitte smule lys, og så bliver væggen en helt anden at se på. Nok om det. Lad os lige tjekke. Yes, lyd og billede kommer igennem. Det er fantastisk. Rigtig hjertelig velkommen her til dagens udsendelse. Black Friday. Vi kan ikke rigtig komme ud over det. Man kan sige, at det vil måske også være lidt ærgerligt og måske også lidt dumt. Det er jo trods alt en mulighed for dig, som har en webshop til rent faktisk at få skubbet noget omsætning igennem. Så kan man diskutere, skal vi tage Black Friday eller skal vi ikke? Der er en afstemning inde på YouTube-kanalen. Det er sådan, hvis du ser med på Facebook, så er det sådan, at jeg kan ikke nå at deltage i live-chatten derinde. Så hvis du gerne vil have lidt kommunikation med mig undervejs her den direkte program, så gode sokker skriver her, fint her, lyd og billede går igennem, det er altid. Det var på en kommentar faktisk på YouTube-kanalen, The Morning Show med Jacob Lesbjerg. Hvis du gerne vil være med i debatten live, så ryg ind forbi YouTube-kanalen, og så kan du følge med der. Ikke mere reklame for den i den her omgang. Det vi skal snakke om i dag, det er Black Friday. Har vi travlt, kan vi nå det hele? Ja, det må vi se på. Det er et bud på det totale setup. Hvad skal der til, for at du kan få det maksimale ud af en Black Friday-kampagne? Hvis du er en, kan vi sige, mellemstor, stor webshop, ikke sådan kæmpestor, vi snakker ikke sådan noget Zalando og Matas, vi snakker sådan en webshop, og så måske omsat op for 1 million, 1,5 om måneden, sådan max, og så ellers bare helt ned til nærmest ingenting. Det er sådan set ligegyldigt. Den mindste kan være med, og så når man røger over 1 million, så har man nogle flere muskler og nogle flere penge at gøre med, og så kan man gøre nogle flere ting. Men det, vi skal holde os til i dag, det er en strategi, der sikrer, at du får bundlinje i det her Black Friday. Så kan man sige, tak for det, René, han skriver også, at den er fin herfra. Det er lyden, der er god, og billedet går ud fra, der er god. Det, der er jo i det, det er, at vi skal ikke bare køre en Black Friday bare for at gøre det. Du skal også helst tjene nogle penge. Det vil ikke komme omkring prisstrategi og en masse ting i dag. Det vil komme omkring i dag. Det er en hel masse ting. Det er noget omkring, hvordan du... Man kan sige, vi kan dele lidt op i etaper, fordi vi er stadigvæk relativt langt til Black Friday. Der er vi sådan små 55 dage eller sådan noget. På det her tidspunkt, hvor den her video bliver optaget, eller bliver sendt live. Det vi skal kigge på i dag, det er, hvordan kan vi samle nogle leads ind. Jeg kommer med nogle bud på det, hvordan man kan lave en julekalender relativt billig, hvordan man kan lave nogle rigtig fede kampagner over i Facebook, rent faktisk for dem til at fungere rigtig fint. Også kigge på. Så vil vi kigge lidt på pop-ups, som jeg mener, man altid skal have kørende på sit website, også selvom det ikke er op til Black Friday. Vi skal altid samle alle de permissions ind, vi både kan. Der kan vi kigge lidt på et eksempel, der hedder Realio. Så skal vi kigge på, kan vi sige, selve dagen eller dagene. Det er Black Friday. Og der er det jo sådan, at e-mail marketing spiller en afgørende rolle, i hvert fald hvis du er en, kan vi sige, en mellemstor webshop, fordi det er rigtig dyrt at reklamere de her dage. Det kan godt lade sig gøre, det vil også snakke om, også noget omkring noget Google Ads og nogle ting lidt senere. Kom bagefter, men vi vil lige kigge på e-mail marketing. Hvordan skal du gøre det her, så du får det optimale ud af det, uden du risikerer ind i spam? Det er jo relativt, man kan bare sige, at jeg sender bare til alle 50 gange hen over november, 15 gange ekstra hver dag, og så skal der nok ske en hel masse. Det, der i hvert fald kommer til at ske, hvis du gør det, det er, at du ødelægger dit domæne fuldstændig i forhold til bagefter, når du gerne vil sende mails afsted til folk. Tips og tricks til, hvordan du undgår at ryge spamfælden. Vi skal ikke ødelægge vores forretning, fordi vi skal lave omsætning Black Friday. Vi skal tjene penge, og vi skal også have en forretning efter Black Friday. Og det her med lige tage det lidt roligt med det e-mail der, det er altså en ret afgørende faktor. Og det vil jeg nok bruge lidt tid på. Jeg har skrevet alle mine tips over på tavlen, så jeg skal ikke bruge tid på at skrive det. Jeg kan bare gennemgå det. Så tænker vi i hvert fald også når det igennem. Når det så ligesom har løbet af stablen, så skal vi kigge lidt på, hvad kan vi gøre på selve dagen. Jeg vil komme med et meget banalt eksempel på, at man ikke nødvendigvis skal lave hele sit website om, fordi det er Black Friday. Det er måske sådan, at ressourcerne er små, man har ikke tid til det heller. Der er også lige, når Black Friday er pillet af plakaten, jamen så er der en julehandel. Hvad skal man så gøre, hvis alting er lavet om, og man skal sidde og ændre hele sit site? Der vil jeg komme med en meget, meget simpel model til, hvordan du meget, meget enkelt og hurtigt kan lave sådan en Black Friday landing page. Så vi kigger lidt på noget Google Ads, så jeg har allerede lavet en kampagne. Jeg kan bare tænde for den, og så er det Black Friday-kampagne. Så det er hele øvelsen i dag. Jeg tror også, vi når det. Hvis det er sådan, at du undervejs jeg sidder og har et spørgsmål, så er du hjertelig velkommen til lige at fyre det af. I chatten, jeg samler op en gang imellem, det bliver nok ikke hele tiden, så kan jeg simpelthen ikke nå det, vi skal. Godt. Lad os starte med, hvordan vi får samlet nogle ekstra leads ind. Der er en helt åbenlyst mulighed lige nu for at gøre det, og jeg siger lige nu, fordi at i min verden, så starter den her mulighed allerede
i næste uge, nemlig når vi kommer ind i starten af oktober. Og det er en julekampagne. Og så kan du tænke, jamen jeg skal da ikke køre jul i oktober. Nej, det skal du heller ikke. Men det her med lige at få samlet nogle leads ind, altså nogle medlemmer ind til et nyhedsbrev, ud over dem, der rammer dit site, det er det, vi skal kigge på her. Og det at lave en julekalender er altså en fantastisk løsning på det. Lad os først lige kigge på, hvad der skal til sådan af forskellige remedier, for at du kan få det her til at lykkes. Lad os prøve at kigge på det en gang. Vi har, ja det er så lige, vi kommer til at kigge lidt på noget e-mail senere, men det er t-shirten.dk, det er mit eget medie, så det kan gøre mig lige, hvad jeg har lyst til. Lad os prøve at kigge lidt på det her. Jeg har vist den her før her på programmet, men jeg vil godt lige vise den igen. Det som den her side den er, det er en simpel opsamling. Deltag i julekalenderen, vind et gavekort chokolade og 3 dages weekendophold. Det er det, man kan her på, på den her julekalender her. Så er der de ting, der skal være på. Der er noget med hovedpræmie, der står 3 dages miniferie på Commonwealth Hotels, værdi sådan og sådan. Der er lidt billeder, der svarer til det. Der er noget med noget chokolade, man kan vinde. Og så er der betingelserne for det, og så er der selvfølgelig besøg vores webshop t-shirten hernede, så der er en klar afsender på det. Det du skal bide mærke i, det er, hvis du kommer ind på siden her, så vil den sorte linje, det er fordi jeg er logget ind som admin her, så vil den sorte linje oppe i toppen ikke være, der vil ikke være nogen topmenu, det er en decideret landing page, som kun har et formål, nemlig at samle leads ind. Og sådan en side som den her, den kan godt have en meget, meget høj konvertering, når man sidder og snakker og sidder og arbejder med de her ting. For eksempel køre noget Google Display og få skubbet noget trafik ind over. Man kan også gøre det, at man faktisk går ud og kører en, kommer lige til at tænke på, at man kan principielt også køre en Performance Max-kampagne på det her. Du skal bare sige, hvad et lead er værd for dig, og så vil den prøve på at finde folk, som tegner sig op til de her ting. Det tekniske setup i den her, det er jo, at når der er sådan, at folk de tilmelder sig den her julekalender, så skal vi have dem et eller andet sted hen. Lad os lige prøve at kigge på, om jeg ikke har fået det sat rigtigt op. Så jeg udfylder med en e-mailadresse og trykker på deltag. Så skulle jeg meget gerne komme over på en ny site. Ja, det står så her, det er meget fint. Så er du med i julekalenderen. Vi ønsker dig held og lykke i julekalenderen. Og det er simpelthen takkesiden. Den er meget, meget enkel, meget, meget kort formuleret. Men grunden til, at den her takkeside, den er der, det er, at så har jeg jo et målepunkt i forhold til mine kampagner. Så når jeg skulle gå ud og lave de her, måske en Performance Max-kampagne, det kunne jeg faktisk godt finde på at prøve at sætte op på det her, for at se, om den kommer til at virke rigtig godt at lave en digital banner-kampagne, hvor man smider noget trafik ind forbi sitet, og på den måde får genereret nogle tilmeldinger, og finder ud af, hvad er det billigste for mig, sådan så jeg får skaffet så mange tilmeldinger til min julekalender som muligt. Man kan jo også gøre det, at man tager sine normale brugere, altså dem, der allerede er deltagere på dit nyhedsbrev i dag, og siger, var det ikke en idé, du kunne tænke dig at tilmelde dig julekalenderen nu, og så kan man lige smide en mail afsted, og så kan få dem til at tilmelde sig julekalenderen, og så har man lige en permission ekstra, så har du en permission til nyhedsbrevet, og så har du en permission til julekalenderen, og så kan du også måske lave en ekstra liste til Black Friday. Det vil jeg måske ikke anbefale at gøre, men når man sidder med rigtig, rigtig mange brugere, fordi man skal bare segmentere dem rigtigt, så sker der egentlig ikke så frygtelig meget ved det. Men det her med lige at få dem fanget og få dem tegnet op til nyhedsbrevet og julekalenderen, det er altså med til at øge engagementet uden en lille smule, og det skaber altid noget virak og noget rørende, når man kan få folk til tilmeldelser igen, så er de ligesom klar til den her del. Det er jo det, man kan gøre. Kan man sige, hvis man så går ud og laver en Google Ads-kampagne, det har jeg ikke sat op endnu, men kunne jo lave en Google Ads-kampagne på det her, lige track det op rigtigt, sådan at vi har styr på de her tilmeldinger, der kommer ind. En anden ting, som jeg til gengæld har gjort allerede, og som jeg gerne vil vise dig her i dag, det er, at jeg har lavet en kampagne, som bliver skudt af på Facebook, og det er også en julekalenderkampagne, og den er egentlig meget enkelt sat op. Det vi er ude efter her, det skal vi lige huske, det vi er ude efter her, det er jo, at vi gerne vil have nogle tilmeldinger til vores nyhedsbrev. Og ja, vi kan lige prøve kort, prøve lige zoom lidt ind her, så er ikke så meget hemmeligt det. Der kører lidt forskellige kampagner nu her, man kan se, det er jo så det her de sidste 14 dage. Og jeg kører en like-kampagne, jeg kører for altid en like-kampagne, det har ikke så meget at gøre med Black Friday, men det er med, at man kontinuerligt skyder ud i målgruppen og ønsker, at de kan komme til at stikke din Facebook-side et like, altså med til at øge engagementet derude. Og alt andet lige, så er det en del af det at bygge et brand. Den anden kampagne, jeg altid kører, det er sådan en åben karusel, som svarer overens med en målgruppe. Den, der giver 56 kroner for en købende kunde i øjeblikket, men den vi lige skal kigge på, det er den, der hedder julekalenderkampagnen. Hvis vi ryger ind i annoncesættet her, vi kan lige prøve at ryge over på annoncen en gang, så kan vi lige prøve at se, om vi kan få lov til at se den. Vi kan ikke rigtig se den, så jeg gør bare sådan her.
det den her kampagne den kan, og det der er hele formålet med det her, det er jo, at vi ønsker, at folk skal tilmelde sig. Så det her, det er altså en lead-ad-kampagne. Der er ikke ret meget i det, når man skal sætte dem op. Man skal have lavet en opsamlingsform. Så er det altid godt at lave en tre tekster af hver, altså både din primære tekst, dem der kommer op over, stå op over dit billede, og så være med i årets julekalender. Det er ligesom det, der kommer til at stå hernede og deltage over julekalenderen. Jeg ved ikke, hvilken en af de her kombinationer nødvendigvis fungerer bedst. Beskrivelser har jeg så ikke rigtig haft. Tilmelder, det giver sig selv, fordi det er det, jeg gerne vil have folk, de skal. Og så har jeg hernede en... Så har jeg nogle forskellige lead-at-forms hernede, og der kører jeg så den, der hedder julekalender, og julekalenderen korresponderer så til en liste, der hedder julekalender 2023 over Klaviyo. Skal jeg nok vise lige om lidt. Sådan, så vi får samlet de her rigtigt op. Det her er altså en kampagnetype, hvor man betaler meget, meget lidt for et lead, og jo tidligere man er ude, jo bedre er det faktisk, næsten. Man skal selvfølgelig ikke starte det her midt i juli måned. Det er nok lidt tosset. Jeg tror måske, folk de bliver lidt trætte af det. Men når nu vi kommer ind, når nu vi kommer ind i oktober måned, så jeg fyrer faktisk den her åbne start for mit vedkommende, der starter den her 1. oktober, så holder jeg øje med leadprisen. Hvis det er ligesom sidste år, som der har været alle de andre år forud, hvor jeg har lavet det her lille stunt her, så giver jeg ikke frygtelig meget for et lead. Det er faktisk en meget lav pris. Nogle gange helt ned til en 1,5 kr. For en lead. Fordi folk synes, det er sjovt. Det er den første julekalender, der står en julemand der, og han er helt vildt glad for at klo ned en telefon, og det er vi jo alle sammen et eller andet sted. Tit og ofte, og så får vi folk tilmeldt sig. Selve formularen ser ud, som den gør her. Det er en af de her lynformularer, så folk, den er præudfyldt. Når folk klikker på den, så står der vind, weekend og hold for to, gavekort og chokolade. Det kan vi forstå. Den næste side, folk de ser her, det er den her kontaktoplysning og udfyldt med e-mail og navn, indtast dit. Din e-mail og fulde navn, og det vil primært være udfyldt default, når folk kommer herind. Det kan være, at de kan rette den, eller så vil det være default. Og så har vi selvfølgelig vores beskyttelse her, at du sender dine oplysninger, brug osv., Facebook og betingelser. Og så har vi en, du deltager nu i julekalenderen, og vi glæder os til at sende dig den første love, og du har så tilmeldt besøgsshoppen. Og så er det sådan set overstået med det, og så har jeg fået mit lead, og så har jeg sådan set fået skubbet et lead mere ind i min Klaviyo. Nu er jeg faktisk lidt spændt på at se, om jeg får det her gjort. Det er altid godt at lave de her udsendelser her, fordi så får man tjekket op på det. Når nu man samler de her leads op, om de kommer fra vores landing page, eller de kommer fra vores lead-ad her, så skal vi have sendt dem et eller andet. Lad os lige prøve at tjekke en gang, om vi nu får det gjort rigtigt. Det er faktisk meget spændt på. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Vi ryger lige ind i Klaviyo en gang. Ind i Klaviyo, der er det sådan, at jeg har lavet en liste herinde, som hedder julekalenderen 2023, og der er en tilmeldt. Der er noget, der tyder på, at det er sat op rigtigt. Det var mig, der lige udfyldte den før. Lad os prøve at kigge på denne gang. En tilmeldt. Ja, sørme, det var selv med min morningshow-mail. Så man kan i hvert fald konstatere, at det virker. Det er jo fint nok. Så formen på sitet er knyttet op til den rigtige kan vi sige, liste. Og så har vi jo så herover et flow, og der er jeg faktisk ikke helt sikker på, at jeg har fået lavet et velkomstflow til jul. Lad os lige prøve at tjekke denne gang. Jul. Velkomstflow julekalender, og den er faktisk lavet. Det var heldig nok. Det var rart. Den er faktisk lavet den 29. august. Det har været god tid med det her. Den her velkomstmail, den kan vi lige prøve at kigge på en gang. Det der i det, der er, jeg venter lige 15 minutter, og så sender jeg den her mail til folk. Vi kan lige prøve at preview den en gang. Ligesom for at give folk en bekræftelse på, at jamen her er det faktisk sådan, og hvad er reglerne, og hvad skal der foregå nu her. Selvfølgelig er der kommet en lille nissehue på logoet. Det er jo jul det her. Hold øje med din mail. Måske bliver det dig, der vinder. Der kommer en mail hver søndag fra den 3. december til den 24. december med et link, hvor du kan se, om det er dig, der har vundet. Held og lykke. Julekalender hernede under. Der er så en, der har de mest solgte gaver lige nu. Og det er jo smart. Og hvad kan man så sige? Jeg har jo ikke solgt nogen julegaver endnu på siden. Eller har jeg? Det, der er det geniale i det her setup her, og det vil det være på hele den måde, de her mails, de bliver sendt afsted på, det er de produkter, som jeg som person har været inde og kigge på. Nu jeg kigger på alle mine produkter på den site, jeg bladrer rundt i det. Men hvis jeg ikke har nogen historik på sitet, så er det de produkter, der er blevet solgt mindst af inden for de sidste 3 dage, den bliver fyldt ud med. Så på den her måde her, der vil jeg jo altid have aktuelle produkter liggende i mit velkomstmailflow til min julekalender, uanset hvor tæt vi bevæger os på jul, uanset hvor langt vi er derhenne, så er jeg sikker på, at den her mail den bliver skudt afsted rigtigt, og den kan principielt lige så godt blive skudt afsted i morgen.
som den 17. december, den ændrer sig jo sådan set kun i takt med, at folk de nogle gange har lyst til, og kan man sige, hvad de har købt på sitet. Så det er måden at gøre det på. Der er altså her en sign-up-kampagne, som kører med en decideret landing page med en formular på, folk de kan udfylde. Og den kan man så køre noget Google Ads på. Husk at have to sider, så du har en takkeside. Husk at prisfastsætte, hvad en e-mailadresse kan være værd for dig. Og det må du jo så gøre op med dig selv, hvad du vil give for den. Du kan også bare sige, skab så mange som overhovedet muligt. Og så kan du max den ud og se, hvor mange du kan skabe på baggrund af de der kampagner, man vælger at køre. Hvis man kører en lead-ad-kampagne på Facebook, jamen så siger du bare, giv mig så mange, som du råd kan for mit budget, som måske er 100 kroner om dagen, og så se, hvor mange man får ind, og så kan man altid stoppe den og starte den igen, efterhånden, som man bevæger sig hen imod jul. Et tip til den der julekalenderkampagne, nu er det Black Friday, vi snakker om jo her, men det der jo ligesom er tricket i det her, det er, at lige nu, der er det sjovt, at der er et eller andet tosse-website, der smider en julekalender ud, fordi der er ikke rigtig nogen, der har gjort det endnu, og det gider folk godt, det synes de er meget sjovt, man får sådan en hel masse dumme kommentarer, om det er ikke jul endnu og alt det her, og jeg kan kun give folk ret, det er jo ikke jul endnu, men det er bare nemt at få folk til at tilmelde sig. Godt, så vi skal bare have nogle tilmeldinger ind, det skaber den her, kan man sige, Facebook-kampagne, så slukker jeg den igen, hvis prisen er for høj, og så tænder jeg den igen, når vi når hen sådan 14 dage inden i november. Og så giver jeg den bare fuld skrue, den der, indtil vi sådan når omkring den 5. 6. december, så kan jeg ikke få mere til min julekalender. Men den periode her, der er jeg måske kun nå at samle, hvad ved jeg, 1000 nye e-mailadresser op, som jeg så kan bruge og skyde de her kampagner afsted på, og selvfølgelig også mit Black Friday-tilbud. Det her med at lave præindsamlinger, e-mailadresser, i hvert fald hvis du har en mindre kendt webshop, for at du vil sende en Black Friday-mail til dem, tror jeg simpelthen ikke på, så skal du virkelig have nogle tilbud. Noget med et eller andet sindssygt kendt produkt, som du nærmest forærer væk og sætter en masse penge til. Lad være med at falde for fristelsen om at lave en Black Friday-konkurrence, og så få folk til at tilmelde sig. Det er ikke rigtig sjovt. Tag den der julekalender, det er meget bedre, og så få det lavet, og så gør det simpelt og enkelt. Lav det sådan, at du sender en mail hver søndag. Der er en vinder, der bliver trukket ud. Vinderen får direkte besked. Alle de andre, de får en mail til et site, som kunne se ud, som det gør her. Lad os prøve at tage den lige julekalenderen. Det var Takkesens julekalender, den Black Friday-side. Hvis det er sådan, ja, tak for tilmeldingen, den har vi der. Hvis nu vi siger, at folk de ikke har vundet, hvad er det så for en side, de ser? Jamen, så er det siden her. Øv, du vandt ikke i dag, men der er en trøstepræmie klar til dig. 15% rabat, en rabatkode. Besøg vores webshop, de mest solgte produkter lige nu, de mest solgte gaveidéer lige nu, er følgende, og det er jo selvfølgelig det samme lille tip, som før, alle de produkter, der bliver solgt flest af i webshoppen lige nu, er selvfølgelig dem, der ligger her. Og det vil jo alt andet lige bare være dynamiske ting, og så kan man håbe, at folk de får lyst til at købe det herfra. Relativt enkelt bygget op, og den side her er selvfølgelig skjult fra Google, den skal jo ikke indeksere, så det er selvfølgelig sat til ikke at blive. Så på den måde, der har jeg en, kan du sige, en trøstepræmieside hver eneste weekend. Så på den måde, der holder det her hjem. Så jeg får altså eksponeret mine produkter og mulighed for at få solgt nogle varer, også i løbet af december måned. Det er jo kun Black Friday. Godt. Pop-ups. Generelt set, så ser jeg det sådan, at man skal altid gøre alt, hvad man kan for at samle så mange permissions ind som muligt på sit website overhovedet. Og der er forskellige muligheder for at gøre nogle forskellige ting. Hvis man ikke er så meget til gamification, så en pop-up med en rabat altid også. Pop-up med rabatten fungerer langt bedre end pop-up med en konkurrence, og den, der fungerer ringest, det er, at man giver folk et eller andet white paper, eller en how to do something, fordi det gider folk ikke. Hvorfor skal jeg aflevere det her for at få det af dig? Så skal det virkelig være meget nichet og meget nørdet, og så skal det være et meget smalt publikum, som virkelig rammer din side og har fundet det organisk på Google, hvis du ønsker, at de skal tegne op til din nyhedsbrev. Jeg har ikke set nogen endnu, der virkelig performer, hvis det ikke er sådan, at man får en rabat. Folk er meget short-sighted, specielt når det handler om at ramme en webshop, så er det fordi, de vil købe noget, og så vil de have en rabat. Det virker altså bedre end alt muligt andet. Jeg skal ikke gøre mig til dommer om, du vil give en rabat, eller ikke give en rabat, men man kan sige, at hvis du giver 10% rabat, så makser du sådan set ud på den konverteringsret, du får. Du får ikke noget ud af at give 15% eller 20% i rabat. Der er ikke flere. Der er ikke signifikant flere, der tilmelder sig dit nyhedsbrev, fordi rabatten er højere end 10%. Så vil du sige, jamen hvad så med 8% og 7%? Jeg har testet alle mulige ting igennem de sidste 10 år, og jeg er nået til den meget kedelige konklusion. 10% er det, der fungerer bedst. Også sådan rent økonomisk. Man kan selvfølgelig godt give en højere rabat, men du får ikke flere tilmeldinger ud af det. Det er meget sjældent, man gør det. Man skal selvfølgelig altid have kørende
Nå, nu har jeg et spørgsmål her, lige inden, at jeg lige viser gamification-modellen, som jeg synes, som jeg er helt sikkert, jeg er meget stor tilhænger af den. Jeg synes, det fungerer rigtig godt, når man skal have tilmelding på nyhedsejt. Til nyhedsbrevet på sit site. Der står, at Allan Johansen spørger, holder du regnskab med, hvor mange julekalender leads, som melder fra efter jul? Jamen, det gør jeg jo. Men der er jo altid nogen, der melder fra. Og jeg er egentlig lidt ligeglad, fordi leadprisen er så lav, at der skal ikke ret meget til køb til, for de rent faktisk giver et return on investment. Det kan da godt være, at afmeldingsretten er relativt høj efter jul, men de får altså fire chancer her. Vi har tre mails, som vi principielt kan sælge ud, hvor vi kan sælge dem noget i. Så altså inde i december måned, så har vi en god jul, en god julmail. Juleaften er altid godt, det synes folk er meget hyggeligt. Og så har du velkomstmailen, og så har du hele perioden, hvis de tilmelder sig fra nu af, helt ind til jul, og også i forbindelse med Black Friday, hvor du kan smide nogle tilbud til dem. Det er meget sjældent, det ikke betaler sig hjem. Jeg har set cases, hvor det slet ikke kunne betale sig, og jeg har set masser af cases, hvor det er rigtig godt at kunne betale sig. Hvis man sidder med nogle, kan man sige, fast moving consumer goods, ikke specielle produkter. Hvis det er sådan, jeg har en case med hudpleje, det duede simpelthen ikke. Vi prøvede sidste år, det kunne simpelthen ikke lade sig gøre. Og det er måske fordi, det der med at skifte hudpleje er en religion mere, end det er et produkt, hvor man kan sige, en t-shirt, et par strømper, kaffekopper, tusser, alle de her produkter, som er sådan noget, man bruger til hverdagen, og som er sådan noget simpelt noget, man har med at gøre, der kan det alt andet lige godt betale. Så jeg håber, det var svar på spørgsmålet, men jeg holder selvfølgelig øje med det. Men for mit vedkommende på t-shirten har det altid kunne betale sig. Det er der ikke nogen tvivl om, så det ved jeg selvfølgelig ikke rigtigt, om du kan bruge sådan noget eller andet. Men det er sådan, det er. Man må holde øje med det, så man får en erfaring. Og hvis det så viser sig, at det gav underskud, så har man prøvet. Det kan også godt være, at det gav overskud. Fint, så kan vi gøre det igen næste år. Det er nok det bedste råd, man kan komme der. Glimrende, tak for det. Nå, vi skal lige kigge på en case. Meget simpel case. Jeg samler altid lige top på mit site, og hvordan gør jeg så det? Jeg bruger Wilio, altså på casen her på t-shirt.dk. Jeg bruger den, der hedder Wilio. Og hvis du ikke lige ved, hvad Wilio er, så kan vi lige lynhurtigt forklare, hvad det går ud på her. Jamen, det er et system. Det er fuldt integrerbart til rigtig mange forskellige shop-systemer. Det er fuldt integrerbart til en række af forskellige e-mail-marketing-systemer også. Herunder også Klaviyo. Jeg ved ikke, om der er en liste hernede. Jo, der er noget her. Der er noget Active Campaign, og der er noget PostScript, og noget, der er masser af MailChimp osv. osv. Der er masser af muligheder hernede, og man kan også sætte noget op med Zapier, eller Zapier, og få det til at virke. Den var rundt, hvis ens software ikke lige er på her. Det er meget nemt at have med at gøre. Meget nemt at have med at gøre. Jeg synes også, det er relativt billigt. Hvis vi kigger på prisen på det, bare super kort. Prisen på det her, det er egentlig sat her. Hvis man har 30.000 besøgende om, eller 30.000 visninger af den her, og måneden, så koster det $15, og så kan man egentlig bare køre op og sige, jamen level 1, det er en beginner. Hvis man har en level 1, jamen så er det $30, og så har man 60.000 visninger, osv. osv. Og jeg synes egentlig, prisen her er udmærket. Virker det så det her? Jamen, det er sat op på t-shirt.dk, og der har den jo over de sidste 7 dage blevet vist 892 gange, og den har indsamlet 59 e-mailadresser, det er en konvertering på 7%, og det er faktisk rigtig fint. Man kan sige, en generel pop-up med en rabat på 10% skal konvertere mindst 3% af trafikken. Hvis det ikke gør det, så skal du optimere den enten teksten eller udseendet, eller prøve at vente lidt mere, give folk lidt mere tid, før den bliver kaldt, eller måske lidt mindre tid, og så skal man prøve at eksperimentere sig lidt frem og tilbage med det her, indtil man rammer den. Men det, i min verden, så er det ikke en Black Friday-aktivitet, det er en aktivitet, man altid er kørende, altid skaber nogle permissions. Godt. Jeg tænker lige, at hejsa Nina. Nina er også med. Hej Nina, det er hyggeligt, du også lige er på her. Ganske glimrende. Det er meget hyggeligt. Nå, e-mail marketing på selve dagen, eller dagen, synes jeg lige, vi skal springe over og kigge på. Over på tavlen en gang. Lad os prøve at hoppe op på tavlen en gang. Jeg har også brug for lige at stå lidt op, så det er ganske udmærket. Okay, se. Det som vi snakker om her, det er segmentering. Vi skal lige snakke segmenter, fordi det er vigtigt, at du segmenterer din e-mail marketing korrekt. Jeg skal lige sikre mig, at lyden her går rigtigt igennem, og det gør den faktisk også. Jeg slukker lige for den ene mikrofon, for ellers risikerer bare, at det bliver ekko. Sådan der.
Godt. Se, segmentering er nøglen i det her med at sende e-mails afsted. Man skal ikke sende e-mails afsted til folk, der ikke er interesseret i det, så får man relativt høj spam rate, man får også alt for høj afmeldingsrate, og vi er ikke interesseret i nogen af de to ting, så det er altså afgørende for din forretning, det her. Og det er det også, selvom det ikke hedder Black Friday. Så det her, det er grundlaget. Det er grundlaget, vi bruger, når vi snakker Black Friday. Det er grundlaget, vi bruger, når vi snakker e-mail marketing til hverdag. Det, der er i det her, det er, at jeg har lavet en række af segmenter her, for lige at forberede det helt lidt. Der er en her, der står 5 dage aktiv minuskøb. Det her med aktiv, det vender vi lige tilbage til ganske kort lige om lidt, fordi der er forskel på, om folk... Man kan ikke sige, at folk er aktive, fordi de har åbnet en e-mail. Du kan ikke, specielt hvis det bliver åbnet på en iPhone, altså et iOS-device, så kan det faktisk lige så godt være iPhone'en eller softwaren, som Apple har lavet, der Private Protection Shield, der har åbnet mailen, Klaviyo eller HeyLoyalty eller ActiveCampaign eller MailChimp eller hvad man nu bruger, tror, at det er brugeren, der åbner den, og så tænker man, jamen fint, der er jo en høj åbningsrate, så vi sender bare den her mail afsted til alle. Du kan ikke være sikker på, at det er personen, der åbner den, det kan lige så godt være et stykke software. Så derfor er det sådan, at i aktivgruppen indgår også dem, som der har åbnet, men det, der også indgår i dem, der er aktive, det kan man sige, det er dem, der ikke indgår. Lad os lige tage den først, fordi det er jo sådan, at når man arbejder med e-mail marketing med alt seriøst omkring det, så kan man sige, at man laver et send ikke til segment. Det er simpelthen nogen, vi ikke vil sende til dem her. De er kendetegnet ved at have opført sig på en speciel måde. De har måske hardbouncer. Det øjeblik en e-mail hardbouncer. Langt de fleste e-mail marketingsystemer sorterer dem fra. Altså du rammer en e-mailadresse, der ikke ganske enkelt ikke findes. Du får et svar fra serveren, den her eksisterer ikke. Så skal man selvfølgelig ikke sende til dem igen. Det giver sig selv. Der er ikke nogen, der har lyst til at skal håndtere den slags mails gentagende gange. Så er det jo 100% sikkert det spam, det du laver. Så reagerer du ikke på det signal, du får tilbage. Så er der noget softbouncer. Der er masser af forskellige af softbouncers. Det er ikke bare en softbouncer, ikke bare en softbounce. Det er meget avanceret, det kan en masse. Men generelt set, så er det sådan, at hvis den har bounced flere end 3 gange, så vil jeg ikke sende til e-mailadressen igen nogensinde. Og der ved jeg godt, at en softbounce også godt, nogle systemer godt kende ud i at være et feriesvar. Men jeg vil hellere ikke sende til dem og være sikker på, ikke at ryge i spamfælden og være sikker på, at jeg kommer igennem og kommer i inboxen, end jeg vil hellere miste nogle e-mail-adresser, kan man sige, og være sikker på leveringen, frem for at tage chancen og ikke komme ind til nogen som helst. Så det gør jeg på den måde. Der er selvfølgelig også lige en finte her, som vi lige kan vende tilbage til. Alle dem, der har lavet en spam-klag, de bliver selvfølgelig sorteret fra første gang, så sender man ikke til dem mere. Der er 2 typer af sunset flows, så der kommer den der softbounce også lidt ind i det. Det er sådan, at soft bounce, eller hvad kan jeg sige? Sunset flow nummer 1. Sunset flow nummer 1, det kendetegnet ved, at når man for eksempel har sendt 15 mails over de sidste, skal vi sige, 180 dage, det kommer an på, hvor ofte man sender ud. Jamen, og folk, de har ikke klikket, de har ikke været aktive på sitet, de har ikke åbnet mailen, fordi det kunne jo være, at det er en gmail, så kan det godt være, at den ikke nødvendigvis har åbnet, så de er faktisk døde, de har ikke bevæget sig overhovedet, dem her. Så sender man den lige en tekstbaseret e-mail, hvor du står, hvis du klikker på linket her, så siger vi tak for den her gang, og så melder vi folk fra på den måde, de ryger ned i det her segment. Apple Sunset Flowet, det er sådan lidt mere hårdt. I stedet for at vente 180 dage, så venter vi måske kun 90 dage, og så sender vi en mail til dem og siger, hvis du gerne vil, vi respekterer din inbox og alt det her ting, hvad man nu kan finde på at skrive. Hvis du ikke klikker på linket her, så vil vi selvfølgelig ikke sende til dig mere. Hvis du stadigvæk er interesseret i at modtage vores e-mail, skal du klikke her. Så klikker folk på et link, så ryger de over. Der er selvfølgelig også en unsubscribe i, det kan de også klikke på. Hvis de ikke reagerer på nogle af dem her, så ryger de ned, men send ikke til og er per definition ikke længere aktiv. Også selvom de åbner mailen, så er det ligesom på plads. Jeg ved godt, det er lidt noget teknisk knidderflader, men det er altså afgørende for din mulighed for at komme i inboxen. Det er altså ret vigtigt, det her. Så er resten lige pludselig gået hen og blevet nemt, fordi nu ved vi, 5 dage, det giver sig selv. Det vil sige, at de har været aktive inden for de sidste 5 dage. De har altså åbnet en mail, de har enten eller de har klikket på et link, eller de har været aktive på dit site. Når man så siger, ikke at købe over, så er det sådan lidt op til dig. Hvis du sidder og sælger nogle fast moving consumer goods, som folk de godt gentagende gange kan finde på at købe, også oven i hinanden,
Og du ikke er bange for at genere en bruger, hvis du smider et rigtig godt tilbud ud til nogen. Og siger, det er 5 dage siden, du har fået en mail. Jeg kan godt tælle mig bare at sende dig rabatkoden i dag. Det er godt, at du købte for rabatkoden i dag. Hvis man vil undgå det scenarie med, at man smider en rabatkode ud, og man ikke vil ramme dem, der lige har købt, så er det nok en god idé at pille dem ud. Er man ligeglad, så kan man bare lade dem være. Det er dit valg. Men ellers så er det meget simpelt. 5 dage kan du altid sende til. 15 dage, dem kan du sende til sådan. Det er din mail 2 hver uge. Hvis du sender 2 e-mails afsted om ugen, så er det din mail 2, kan du altid sende til dem. Og også 30 dage, det er dem, man bruger, når vi nærmer os sidst på måneden, fordi der er tendensen til, at folk åbner og klikker og køber noget e-mails, er væsentligt mindre end i starten af en måned. Og det vil sige, at vi ved at bruge de her segmenter her, de første 3 segmenter her, får en relativt høj engagement, altså folk, de er meget engagerede, de klikker meget, de åbner meget, de besøger meget, det tager, og det fortæller jo, for eksempel Gmail, Hotmail, Livemail, TDC-mail, One.com-mail, alle de her mange forskellige mailudbydere, der findes efterhånden, man kan tilmelde sig og få en gratis mailadresse hos, at du opfører dig pænt, folk er engagerede, så ligner det ikke spam. Så kan du gøre det først på måneden, at du enten vælger at sende til dem, der er 60 dage, hvis det er en halvkedelig tilbud, et rigtig godt tilbud, så kan du sende til dem, der er 90 dage, og hernede har du så dit Black Friday-segment, hvor det er 120 eller 180 dage siden de sidst har været aktive, og ikke har fået det her Sunset Flow endnu. Husk nu, hvis de får Sunset Flow og klikker på linket, de stadigvæk gerne vil være aktive, så ryger de op i toppen igen. Og så tager det jo lang tid for dem at falde igennem. Så man kan sige, at man får altså mange mails, før man dropper ud af det her. Jeg vil aldrig nogensinde, heller ikke til Black Friday, lave sådan en kampagne, der nu sender jeg til alle maillister, eller alt hvad jeg har af e-mailadresser samlet. Også dem, der har spamklæret helt, sender bare til hele muligheden, og så lukker vi øjnene og håber på, at det går godt. Og det gør det også en gang. Og så gør man det igen, og så risikerer man, at hele ens domæne bliver ødelagt. Du kommer aldrig i inboxen igen, og det tager uendelig lang tid og koster sindssygt mange penge i omsætning at komme tilbage, fordi man skal begrænse sin udsendelse meget mere dramatisk, end jeg har gjort her. Opfører man tårerne hele tiden, så kommer man i mål. Godt. Det er forudsætningen for at få e-mail marketing til at virke. Det kan godt være lidt kedeligt, og det kan godt være lidt dramatisk, men det er sådan, det er. Nu skal vi kigge på, hvad vi så skal gøre Black Friday med de her e-mails. Og jeg har lavet en lille plan, som man kan vælge at følge, man kan også vælge at lade være. Men den står her, jeg skal nok lige tage den fra toppen. Når jeg her skriver torsdag alle, det vil sige, at det er jo selvfølgelig ikke dem, der er spamklæder og så videre. Det er alle dem, man vil sende til. Det er altså hernede, vi snakker om dem, der er hernede. Dem, der har ikke reageret 120 eller 180 dage, afhængig af, hvordan du har sat det op med dine segmenter. Der er alle de andre er selvfølgelig også med, inkluderet også dem, der lige har været aktive i går og lige åbnet en mail for 2 minutter siden. Alle er med i den her gruppe, som man kan sende en mail til. Jeg er ikke så meget tilhænger af det der med Black November og starte med at miste omsætning fra det, eller forære sin vare væk fra 1. november. Jamen, det gør alle de andre. Jamen, så lader alle de andre gøre det. Fordi jeg ved, at hvis jeg er en mellemstor, lille mellemstor webshop, måske en omsætning op mod 1 million om måneden, så er jeg ikke stor nok til at kan råbe dem op alligevel. Jeg kan ikke slås med Bilka, jeg kan ikke slås med Coop, hvis de laver Black November. Glem det, eller Matas, eller Zalando, eller Boost, eller hvad det hedder alt sammen. Lad dem løbe med den der. Det er fuldstændig åndssvagt. Hvis folk de vil købe de der tilbud, så vil de købe dem alligevel, og så er det slet ikke sikkert, at de rammer din side. Dem, der kommer til din side, de vil stadigvæk handle på den, selvom det kan Black Friday, når det er 5. november. Lad nu være. Tag det nu roligt. Tjen nogle penge. Det er fedt at have høj omsætning, men det er federe at have en stor bundlinje. Altså, så jeg vil hellere omsætte for noget mindre i de første 24 dage af november, nu er det Black Friday, hvis den 25. eller 26. november i år, eller sådan noget. Jamen, så venter jeg til der, og så forærer jeg ikke min vare, altså kan man sige, så har jeg selvfølgelig nogle tilbud og gør en masse ting, som er billige og sådan noget, fordi man vil gerne være en del af det der game, hvis man er med på det her. Jamen, jeg venter til der, fordi jeg gider ikke sætte penge til fra 1. november af, så mister jeg en halv måneds omsætning yderligere. Det gider jeg simpelthen ikke. Så det lader jeg være med, at jeg gerne opfordrer dig til, du også gør. Men torsdag aften er stadig det går med den første mail. Det synes jeg er fair nok. Nu er vi i gang. Folk er kommet hjem. De sidder lidt og forventer, at der sker et eller andet kl. 12 om natten. Hej, nu skal der ske noget, så kan man banke den her mail afsted. Mail nummer 1 om fredagen. Den kan man jo vælge at sende ud om morgenen. Og det vil jeg nok vælge at gøre sådan relativt tidligt omkring klokken 6:30, 7:30, et eller andet. Der skal vi fange folk, der sidder og spiser morgenmad, når de sidder med deres telefon, eller står op og klor på deres telefon, så er det altså det, vi skal have fat i dem. Og der sender jeg til alle minus dem, der har købt i går. Der er ingen grund til at plage dem igen. Det vil jeg ikke gøre.
Det kan man vælge at gøre, hvis det er nogle andre tilbud, man har med i den her mail i forhold til nogle tilbud, som man har med i sin mail nummer 1. Mail nummer 2, det er den, jeg sender ud til middag. Og der vil jeg simpelthen tage alle dem, der har været aktive i 15 dage. Det er relativt mange. Vi har jo sendt, vi har sendt 2 mails her til alle 2 gange. Så vi har virkelig massivt sendt ud i forhold til, hvad vi plejer at gøre. Og det betyder også, at mange af dem, som der har åbnet de 2 gange her, der vil det her segment jo selvfølgelig være væsentligt større, end det plejer at være. Men det består stadigvæk af folk, der i hvert fald har åbnet og klikket i nogle af de her 2 mails, plus alle dem, der normalt er aktive. Så hold dig til den der. Så igen, så får du en relativt høj åbningsrate, for relativt høj klikrate og engagement. Folk engagerer sig og klikker rundt i den her mail væsentligt mere, end de vil gøre, hvis du sender til alle en gang til. Så begynder det at blive spam. Så nøjes med dem her. Få en mail her, hvor du har en meget høj åbningsrate, meget høj klikrate, og så har du opført dig pænt igen. Fredag aften. En mail, 60 dage, det er mit forslag. Der er rigtig mange med. Der er også rigtig mange med, som ikke nødvendigvis har åbnet nogen af de 3 andre mails endnu. Så får jeg i hvert fald fat i dem her. Så kan man diskutere, skal jeg sende en mail ud lørdag, eller skal jeg ikke? Jeg er nok tilbøjelig til, hvis det er en relativt lille mailliste, jeg har, ikke at sende mailen ud. Hvis det er en meget stor mailliste, jeg har, så vil jeg nok sende mail ud. Og hvad der er lille og stort, jamen det er måske alt over 5.000 modtagere. Kunne man godt sende lørdagsmail, alt under, så vil jeg ikke sende den. Fordi det kan meget hurtigt komme til at ligne spam. Fordi der er for få adresser simpelthen, til at man kan sige, alle dem, der er så aktive her, hvor aktive er de i virkeligheden? Så det er måske lidt meget at plage dem der, man kan sige, jamen 90 dage, eller man kan sige, gå helt og sige, dem, der har åbnet inden for de sidste 48 timer, de får en mail om lørdagen, et eller andet. Så man sådan forsøger at beskytte sig selv lidt. Søndag, jamen der kan man så vælge, man må ikke sende til alle her, det går simpelthen ikke, men man kan godt sende alle her en gang mere. Søndag er sådan ligesom sidste chance, og så kan man lave en Black Monday, alt det hedder det ikke, Cyber Monday, og der kan man jo sende sidste chance ud til dem, måske alle dem, der åbnede en mail de sidste 72 timer, og sige nu, eller klikke på en mail, man kan købe noget nu er det altså sidste chance, absolut sidste chance for at købe de her tilbud, så kan man lige tage sin bedste tilbud med, lige kigge ned i webshoppen og sige, hvor mange af de varer her har jeg stadigvæk på lager? Er der noget, der er blevet udsolgt, hvis dit system ikke kan læse det ud automatisk til din mail-marketing? Så er det lidt noget råd, hvis det ikke kan det, men det er ikke alle, der kan det. Kommer an på dit setup og hvordan det er integreret, men det er fleste, der burde kunne gøre det. Jamen, så kan du lige smide den sidste chance afsted. Nøjes med at sende en Cyber Monday-mail. Folk i Danmark ved ikke, hvad der er alligevel, og jeg tror ikke, det bliver kæmpestort. Det er ligesom en amerikansk ting. Den der Cyber Monday, den er desværre ikke så stor i Danmark, fordi så kunne vi undgå alt det her. Så kunne vi nøjes med at køre der mandag, hvis man har en webshop. Men det kan vi ikke, fordi så er løbet kørt. Og så har folk brugt deres penge, og så er det faktisk lige meget. Så det er ligesom mit forslag til dig, sådan ren mail strategisk, at gribe det an på den måde her, hvad indholdet skal være. Ja, det er jo op til dig, hvad for nogle tilbud du har, hvordan du vil køre det. Og nu vil jeg gå over og lige gribe an, hvordan vi så skal bygge det op på selve sitet. Hvad kan vi gøre med relativt få midler? Og stadigvæk være meget, kan man sige aktiv, men stadigvæk være meget effektiv, uden at skal bruge en hel masse penge på redesign af en site. Lad os prøve at kigge på det en gang. Hold op, det var en lang snak. Nå, der er ikke kommet så mange spørgsmål herover. Det er udmærket, så er der også en chance for, at I kan få en kop kaffe her. Men alt det her med e-mail marketing, grunden til, at jeg er så keen på det her, det er jo, at det er faktisk det eneste medie, som du kan kontrollere 100%. Og det betyder jo også, at du bestemmer, hvornår du sender noget sted, og det giver dig i det hele taget en masse fordele, når du skal sidde og arbejde med det her ting, fordi du har magten. Du ved, hvornår du sender det ud, du ved, hvem der får det, og det er i det hele taget et super godt medie. Nå, puha. Selve dagen har vi været lidt over på. Nu skal vi kigge på selve dagen på websitet. Det er nogle relativt få håndtag, som jeg vil vælge at trække i. Det behøves ikke være særlig komplekst og dyrt og smart og vanvittigt vildt. Men jeg vil lige prøve at vise her. Noget af det, som man jo selvfølgelig skal have, det er en landing page. Og jeg har for tit spurgt, har du din landing page til Black Friday i luft? Altid. Ja, det har jeg. Jeg kan godt prøve at vise den en gang. Det, som den ligger her et sted, den ligger der. Det kunne godt være et eksempel på en Black Friday landing page. Den er jo ret kedelig lige nu, fordi der er ikke nogen produkter på den. Det er jo klart, der er ikke nogen rabatkoder, der er ingenting lige nu på den side her. Til gengæld så er der et ur her, hvor der står der 58
dag, 1 time, 20 minutter og 30 sekunder dut, til, at kampagnen starter. Og så kan man ellers tilmelde sig sin Black Friday-liste her, hvis man har lyst til at gøre det. Det må man jo gerne gøre. Det, der kommer til at ske Black Friday på den side her, det er jo selvfølgelig, at lige så snart, at vi er ved at nå derhenad, at så vil det felt her, den er født skjult fra, den er ikke engang Google-skjult, den her, det må egentlig godt blive fundet, men det er chancen for at komme til at rank, på Black Friday, som en lille eller mellemstor webshop, er ret begrænset, fordi der er sindssygt mange kræfter omkring det der. Jeg tror simpelthen ikke på det. Det er meget, meget svært. Jeg siger ikke, det kan lade sig gøre at komme til at rank på det, men det kræver virkelig, at man er fremme i skoene og skaber noget helt unikt content. Og man kan jo sige, det er jo lidt lige meget, hvad content det er på den her Black Friday-side. Hvis det skal være noget information omkring det, så det er jo ikke, hvorfor er det Black Friday, hvorfor afholder man det, og hvor kommer det fra, alle de her ting. Det er jo de transaktionelle ting, som vi er ude af fat i. Vi skal folk til at købe, når de rammer den side her. Vi er egentlig lidt ligeglade med, om de interesserer sig for, hvornår det startede, og hvem der sluttede det, alt det der. Det er jo ligegyldigt. Vi skal have folk til at købe noget, og ja, så er jeg helt opgivet at lave SEO-optimering på siden. Jeg tror simpelthen ikke på, at det kan lade sig gøre for sådan en lille webshop som den her, og løse den opgave. Så det er jeg sprunget over. Dermed ikke være sagt, at du ikke kan sætte dig og prøve på at gøre det. Det er du hjertelig velkommen til. Jeg tror bare ikke på, at det kan lade sig gøre i tøjbranchen. Den er simpelthen så crowded, så det gider jeg ikke. Men det, der kommer til at ske Black Friday, det er, at der selvfølgelig kommer produkter ind på siden her, og så vil der være en rabatkode, som man kan få fingre i, og den rabatkode, den vil stå på siden her. Grunden til, at jeg vælger at gøre det på den her måde, det er, at så kan jeg få folk... Det der jo sker, når vi når Black Friday, folk er sådan lidt, vi kan tjene nogen, vi kan spare nogen, et eller andet, vi vil gerne, folk er mere engageret, når de får sådan Black Friday pop-up, skal nok fise den lidt, sådan Black Friday pop-up, fordi så tænker de, det der, jeg har for at spare nogle penge, jeg skal se, hvad jeg kan få i rabat. Nu vil det være sådan, at når man rammer selve siden her, der hedder Black Friday, så vil den her pop-up, som jeg viser lige om lidt, skal jeg også lige sikre mig, fordi når man sådan forklarer det her, så jeg må godt tænke, har jeg nu fået det sat rigtigt op, så nu tjekker jeg det lige en ekstra gang. Men den pop-up, der blev vist på sitet i forbindelse med min Black Friday-kampagne, er sådan set bare en knap, man kan trykke på, og så ryger man over på siden her. Der vil være eksponeret en rabatkode, som kan bruges på alle varerne på hele shoppen. Lad være med at gøre det komplekst for folk, hvis du har mulighed for det. Selvfølgelig er det sådan, at hvis du har en webshop, som sælger, jeg har for eksempel en dialog i øjeblikket med en virksomhed, som sælger musikinstrumenter, der kan måske ikke lave Black Friday på en guitar til 10.000 kroner og sætte ned med 20 eller 25%, fordi så sætter de sikkert penge til. Så det kan man jo ikke. Men så må man jo sige, at rabatkoden her gælder alt tilbehør, og så må man jo eksponere tilbehør nedenunder på sin Black Friday side. Her kan du bruge rabatkoden. På den her måde her, så er jeg fri for at sidde og justere mine priser på min webshop og lave alting om. Jeg kan bare smide de produkter ind på siden her, hvor den her rabatkode kan bruges til, og så er det jo nemt for folk at afkode. Nå okay, det er de her ting, jeg kan få rabat på, det forstår jeg godt. Lad os så lige prøve at kigge på det en gang. Sådan en pop-up, hvordan kunne den så se ud? Jamen, vi skal lige ind i Klaviyo en gang. Hov, vi skal lige have væk vores julekalender her. Det er jo sådan lidt tosset, den står der. Lad os prøve at kigge på det. Vi skal lige helt tilbage til vores pop-ups. Sign-up forms. Det er jo... Nu bruger jeg Klaviyo her, og jeg synes, Klaviyo er et genialt værktøj til rigtig mange ting. Det gør det bare meget, meget nemmere. Jeg kan lige se, der er kommet en kommentar, faktisk. Der står der, Allan siger lige noget. Jeg vil godt lige citere en Jakob. Der er vel ingen, der sætter til på deres Black Friday month sale, hvis jeg ikke holder Black month på samme måde som konkurrenten, så mister jeg bare salg. Ja, Allan, det er jo dit indtryk. Jeg har jo bare den klare holdning til det, at trafikken kommer til dit site alligevel. Hvis du vil lave den strategi, og du tror på, at det er rigtigt, det du skriver, så skal du selvfølgelig gøre det. Jeg tror bare ikke på det. Jeg tror ikke, at du vil komme til at tjene flere penge, eller sælge flere produkter, fordi du holder Black Month, eller udsalg året rundt. Det tror jeg simpelthen ikke på. Jeg tror på, at man skal skabe hype omkring det, på sit faste publikum, og så virkelig skyde den af, når man når derhen. Så har du meget større chance for virkelig at få skubbet noget igennem Black Friday. Fordi hvis det er Black Month, du kører en hel måned med nedsatte varer, så vil dem, der har fundet dig i organisk søgning, eller dem, du køber på Google Ads, hvis du kører sådan noget, eller Facebook Ads, et eller andet, hvad det nu kan være, du kører, og folk rammer din side, så skal du altså give de her mennesker en rabat, som du ikke nødvendigvis havde brug for at give dem. Jeg vil hellere omsætte for en lille smule mindre,
men til gengæld tjene noget mere. Og så give max rabat, når en over Black Friday. Men det er et religionsspørgsmål. Jeg har fuld respekt for, hvad du skriver. Jeg vil bare ikke gøre det. Og det så er det godt, hvad du kalder mig. Så må du gerne, så er du berettiget til at kalde mig tosse. Det må du gerne, men det er sådan min holdning. Og det er jo, ja, det er en religion. Jeg tror bare ikke på det. Nå, fred er med det. Men tak for kommentaren, det er skide godt. Der er stor omkring, og nu kommer gode sokker også lige med en kommentar, der er stor konkurrence omkring Black. Tænker du ikke ens markedsbudget smutter, hvis du skal fange kunder? Nej, tror jeg faktisk ikke. Jeg gør det ikke. Så kan vi se, hvem der... Så kan vi lave et lille vedmål. Hvem tjener mest, når måneden er gået? Jeg har jo den her, hvor jeg altid offentliggør, hvad jeg har lavet. Den første måned, det vil selvfølgelig også gøre den første tirsdag i december, der vil vi kigge på alt, hvad der er sket med Black Friday-kampagne på site her, så kan vi kigge på, om det har været helt tosset, eller om det faktisk har virket. Og der ligger jo alle tal frem, ligesom jeg altid plejer at gøre. Så kan vi sidde og grine lidt af det der sammen. Det kunne måske være meget hyggeligt, men der er et stykke tid til. Men ja, sådan er det jo. Den simple måde at lave en Black Friday-kampagne på dit website, uden det koster en formue, men det virker, og man kan også bruge den hele måned, som vil det. Så er det vist på plads. Lav en pop-up. Pop-up'en her er ikke en pop-up, man kan ikke tegne op til. Den. Jeg kan lige prøve, så man kan finde den en gang her. Den hedder så meget som Black Friday. Der. Den ser ud, som den gør her. Og ja, den er ret kedelig. Den ser ud, som den ser ud her. Black Friday sparer 20% på alt på shoppen. Den her, den dukker så frem alle de steder, hvor man lander på siden med undtagelse af den side, der hedder Black Friday. Og så er det jo helt fantastisk. Det var lige præcis det, den skulle. Den bliver vist til alle brugerne, der rammer siden, og den bliver skjult en dag, når man har lukket ned. Hvis man klikker på linket her, så ender man jo over på min landingpage. Vi kan lige prøve at lege, vi klikker på den, så lander man over på landingpagen, som ser ud, som den gør der. Nu kan det være, at det skarpe øje også her bemærket, at der var en anden pop-up. Jeg bruger nemlig også pop-up i kuren, det er helt tosset med, fordi at, det har jo gentagende gange vist sig at fungere helt vildt godt. Og nu er jeg faktisk spændt på, om jeg har fået lavet den rigtig, eller så kan vi i hvert fald lige rette den til. Den står herinde, den hedder Black Friday Q. Lad os prøve at kigge på den en gang. Og den her, der står Black Friday sparer 20% på alt i kuren automatisk. Klik bare her, og så bliver rabatten trukket fra. Og den skal så hedde... Puha, den skal rettes. Det må jeg lige få gjort bagefter. Jeg tager lige dumpe det her, for så glemmer jeg alt om det her. Bum, den skal selvfølgelig rettes til. Sådan så min rabatkode her, den ligesom bliver den rigtige. Det der sker her, det er, når folk de klikker på det her link, så bliver rabatten automatisk trukket fra i kuren, og så ender de tilbage. På den måde, så har jeg også en Black Friday reminder, når folk de rammer kuren, og rabatten bliver automatisk trukket fra. Så det er den samme rabatkode, der både bliver eksponeret på rabat, kode sitet på Black Friday. Nu er det sådan, at jeg giver 20% på alting på det her site her. Det kan jeg gøre. Det kan ikke sikkert, at du gør det. Men det kan jeg gøre her. Kan du det? Sådan en rigtig god måde at gøre det på. Så hvis du rammer kuren, så står det her der automatisk. Black Friday, bum, så er det bare med at få trykket på knappen og få den her rabat. Det er principielt de tre ting, der skal til. En landing page, en pop-up, som smider folk over på din landing page, og en pop-up i kuren, der gør folk opmærksom på, at der er en rabatkode til Black Friday, og den kan de bruge her og nu. Så tænker jeg, at du har gjort rigeligt for, at dit site det sådan set kommer til at køre Black Friday, så vi kører Black November eller Black det ene eller andet. Der vil det også virke. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Og det skal jeg ikke. Det kan godt blive ret betændt, men jeg tror ikke nødvendigvis på den. Der er nogle muligheder for det. Selvfølgelig kan man gøre det. Jeg tror bare ikke på det. Godt. Det er jo egentlig meget fedt, hvis der er nogen, der lige gider at stikke videoen like. Det har jeg slet ikke spurgt om. Det må jeg meget gerne gøre. Der er lige en sidste ting, som jeg lige vil komme omkring, og det er jo det her, som jeg også lovede. Det er det her med Google Ads. Hvad kan man gøre? Specielt, hvis du sidder med en relativt lille site. Altså, du ikke har millioner og milliarder at gøre med, men du et eller andet sted gerne vil køre noget Black Friday-kampagne, og det gør jeg jo selvfølgelig også på t-shirten. Og det er en strategi, du kan vælge at adoptere. Du kan køre den som en hel måned. Du kan køre den i 3 dage. Du kører den i 24 timer. Du gør lige præcis, hvad du har lyst til. Det bare handler om med Google Ads, det skal vi lige huske. Det er jo sådan, at når du går ind og aktiverer en kampagne, så kan der godt gå nogle timer, før den her kampagne den kommer live. Hvis det er sådan, at du ligesom jeg gør her og siger, jamen jeg vil godt køre Black Friday, jeg vil køre det fra om torsdagen, principielt fra torsdag, der, i det sekund, at det bliver torsdag, så har jeg Black Friday sale, fordi ellers så kan jeg ikke rigtig styre det.
så bliver det svært for mig, skal jeg sidde og lave en masse manual. Det gider jeg ikke, fordi når den dato den skifter, så kommer en pop-up frem, der kommer på sitet, min tilbudsside, den er live, så spiller det jo. Og så skal jeg jo også lige have min Google Ads til at spille, og jeg har lavet annoncen på forhånd, og det vil jeg foreslå, at du gør allerede nu, fordi så får du godkendt din annonce, og så kan du bare tænde for den, når du når hen til Black Friday. Jeg vil gerne prøve at vise, hvad der er, jeg gør, fordi det skal ikke være så mange, der er ikke så mange hemmeligheder i det. Hvis jeg hopper ind her, på tidsen, tror jeg lige, at jeg lige åbner den her lidt. Hvis man er interesseret i det her, det kan der være, der er nogen, der sidder af det derude, så kan man sige her, jamen, de sidste, det må så blive 7 dage, ikke? De sidste 7 dage, står seneste 7 dage, der har jeg brugt 6.600 kroner på markedsføring, og jeg har haft en konvertering, det vil sige, at jeg har fået pengene 3,53 gange igen, og det er jeg sådan set rigtig fint tilfreds med. Kampagnen er henne, dem har jeg jo forberedt, og det er den her kampagne her, som er min kampagne, som jeg altid kører. Der kan vi lige prøve at kigge på den en gang. Det er en performance marketing kampagne. Jeg har simpelthen lavet en aktiv gruppe herinde, hvor jeg har tre forskellige aktiver, som jeg har liggende. En kampagne 1, alle produkter. Så har jeg en, der hedder Black Friday Sales. Og så har jeg sørme også en julekampagne, og jeg kan bare åbne for dem, og så kører de. Det, som jeg kan gøre nu, hvis jeg ville, det var jo principielt bare at aktivere kampagnen her. Meget simpelt, den er sat på pause. Så det, jeg kan gøre, det er, at jeg trykker der, og så trykker på aktivere, og så bliver den principielt åben med det samme. Men der er det jo sådan, at selvom kampagnen er godkendt, og alle de her ting, jeg kan ikke vente med at gøre det der til fredag morgen, fordi der kan gå 24 timer, før kampagnen er åben, og så er det for sent. Så vil jeg hellere komme ud for tidligt. Så jeg åbner den der, principielt åbner jeg den onsdag aften, når jeg går i seng. Så kan det godt være, at den går live med det samme. Så er jeg bare glad. Det kan også godt være, at der går 12 timer. Så er jeg også glad. Men den når at være live med sikkerhed, inden det bliver Black Friday. Fordi så er den ude i hvert fald torsdag aften. Og begyndt at rulle derude. Fordi det tager lige et stykke tid. Det er ikke sådan noget at tænde og slukke, ligesom en toaster. Det er det ikke. Det tager tid. Og det synes jeg er en god idé, for det har gjort. Så er der styr på det. Specielt hvis du laver den her meget simple måde at sige, jamen når du kommer ind på site, så kan man for eksempel spare 20%. Vi kan lige prøve at trykke på redigere aktiv en gang og se, hvad der er, jeg har skrevet. Det er den samme, som jeg kørte sidste år, så det er præcis den samme kampagne, jeg kommer til at køre. Min landing page, det er selvfølgelig Black Friday. Og ja, Black Friday sparer mindst 20%. Black Friday, stort udvalg t-shirt, bla bla bla. Meget mere end t-shirt, så der kan man selvfølgelig lave lidt flere tekster. Så er der noget Black Friday, sparer 20% til udvalget, tjek bla bla bla. Man kan godt der skrive KS Boxers, sådan der. Og så er der lidt tekst dernede, sparer 20%, så videre, så videre, så videre. Og så er det faktisk overstået med det. Hvad har vi her? Nogle links. Er der 4 links, der er sat til? Nej, ikke rigtigt. Ja, det kan man jo principielt bare gøre, som man vil, men det gider jeg ikke rigtig have, fordi at de der underlinks, de skal ikke ramme ind og ret meget sted. Det skal bare være Black Friday. Så kører det. Og der er også en video faktisk lavet, og den kan jeg jo bruge igen, formoder jeg. Den samme video, som jeg gjorde sidste år, der fortæller bare, at det er blevet Black Friday. Så det er jo super simpelt. Og så er det egentlig bare at trykke på gem, og så er den annonce klar til at blive skudt afsted. Og så kan jeg jo her trykke på aktivere, når jeg får lyst til at gøre det. Og så kan jeg selvfølgelig sætte mit budget op på dagen. Hvis jeg tror på det, så kan jeg jo smide et par tusind efter den, og se, hvor mange penge jeg får tilbage. Og det er lidt et lotto-spil. Kan det betale sig? Tja, det ved man aldrig før bagefter. Så det er mit setup. Det er faktisk det, jeg gør, og det er det, jeg vil anbefale, du kommer i gang med at gøre. Så vi kan lige tage en recap, inden vi går til en spørgerunde, hvis der skulle være nogen, der sidder og har et spørgsmål. E-mail marketing er klart noget, du skal have gang i på selve dagen. Sørg nu for at få lavet en julekalender, der spiller. Lad være med at gøre det komplekst, hvis det er, du ikke har ressourcerne til det. Så lav en landing page, hvor folk kan tilmelde sig. Lav en side til dem, der ikke har vundet. Lav den som adventskalender, sådan så folk de får de her 4 mails. Du kan lave mailsene på forhånd, så kan du udtrække en vinder. Vinderen får direkte besked. Alle de andre har et link. De trykker på, og så kommer de over på den her side. De har ikke vundet. Ærgerligt. Til gengæld sådan en rabatkode, så kan folk købe noget på sitet den dag med den rabatkode, hvis de har lyst til det. Så simpelt er det. Så det er en relativt enkel måde at gøre det på. Så kan du lave din landing page til sign-up, som du kan køre noget Google Ads på, og der kan du køre display, og måske endda en performance max, det kunne jeg godt finde på, at gøre faktisk, om ikke andet så teste af, og se om det er noget, der virker. Den står lidt for min regning, jeg har ikke prøvet det nu, den skal testes af. Jeg har prøvet med display, det fungerer nogenlunde fornuftigt, så kan man lave en lead-ad-kampagne, det er som regel, det er, at man kan få leadsene billigst, og de skal selvfølgelig ryge ind
i en julekalenderliste, og julekalenderlisten, der sender man selvfølgelig folk en e-mail, de bliver samtidig medlem af nyhedsbrevet, det gør man klart i forbindelse med tilmeldingen, betingelserne til det, og så er det overstået. Kør altid pop-up på dit site, og selvom det ikke er Black Friday, alle de segmenter, som du skal lave i din e-mail marketing, det må have skrevet, der er det bare at spole tilbage i udsendelsen her, hvis du ikke ser den her, kan man sige, ikke live, men optaget version, og tjek dem igen, segmentering er alt. Og det er det vigtigste, du kan foretage dig om sådan e-mail marketing. Og din e-mail marketing er det, der skal bære din Black Friday igennem. Fordi annoncering den dag er hammerdyrt. Og gængens trafik på Black Friday er meget svær at få fat i. Så i hvert fald, hvis det skal være på ordet Black Friday, så bliver der altså brugt sindssygt mange annoncekroner ud den dag. Simpelt setup til dit site. En pop-up, når folk rammer siden. Velkommen til Black Friday. Klik på link, ryd over på en landing page. Der kan være en rabatkode i toppen. De varer, man kan få rabat på nedenunder. En pop-up ind i kurven, som man bare skal klikke på, og så bliver rabatten trukket fra. Så er du kørende. En Google Ads setup, som du laver nu, og får godkendt nu af Google Ads, som du kan starte senest torsdag morgen. Meget gerne onsdag aften. Det vil være det bedste og det nemmeste for dig, fordi så er du sikker på, at det når ud. That's it. Det er sådan set mit setup. Du snakker meget om spam, siger, hvad det hedder, vores ven. Jeg tjekker lige chat. Nu er det, lad os gå på chatten en gang. Okay, der har også været et spørgeskema her. Lad os lige tage den først. Der er blevet spurgt, afholder du Black Friday på til Black Friday der? Og lad os bare afslutte den afstemning en gang. Så står der her, ja, 50% har svaret ja, 33% har svaret nej. Og så er der 16%, som overvejer mulighederne. Interessant. Godt. Så står der her, du snakker meget om spamfilter. Laver du en film omkring det? Det kan jeg jo godt. Det bliver ekstremt nørdet og meget kedeligt. Den korte forklaring er egentlig, at den korte forklaring på det der spam, det er, at hvis man opfører sig pænt, og man sørger for, at dem, der markerer en som spam, at man får dem fjernet, man ikke sender til dem igen, og man sorterer folk fra i et sunset flow, så er der ikke nogen grund til at bekymre sig om spam. Og der er masser af ting i det. Gravestones og honeypots og en masse teknisk bliderblad og vrøvl. Men i sidste ende, den simple forklaring på alt det der, det er, hvis du har folk, som har meldt dig på, som hvis de har en spam-klage, så vil man sende til dem igen. Hvis de softbouncer mere end 3 gange, lader man sende til dem. Hvis de hardbouncer, lader man sende til dem. Hvis de ikke har besøgt dit site eller klikket på et link, eller reageret på dit sunset flow, skal du ikke sende til dem. Så undgår du spam. Jeg håber, det var svar. På et eller andet niveau. Yes. Bruger du sektors i det? Jeg synes, brugen af sektorer fylder meget de kilobyte, man har til råd, inden Gmail klipper mailen. Nej, jeg bruger faktisk ikke sektorer i. Jeg bruger ikke sektioner. I Klaviyo. Det gør jeg ikke. Altså, som du siger, de fylder temmelig meget, men så det bruger jeg ikke. Det er også et spørgsmål, der kommer her. For Allan faktisk. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg bruger ikke sektioner. Det gør jeg ikke til noget. Og jeg fylder som regel ikke min e-mail ret meget. Jeg er egentlig ikke interesseret i at sende en stor e-mail ud. Jeg er interesseret i at sende noget, der giver en relativt høj, kan vi sige, klikrate og få folk til at klikke på noget og få dem til at købe noget. Det er bedre at lave noget med lidt tekst og få folk til at klikke på det, end det er at vise en frygtelig masse billeder, men det er du sikkert også godt udmærket klar over, når det kommer til e-mails. En mail, der består af et stort billede og et link, er per definition spam. Så lad være med at lave det. Yes, det var i virkeligheden ordene, tror jeg. Hvis der ikke er flere spørgsmål, jeg vil lige spørge om dig. Jeg vil lige høre, er der flere spørgsmål? Det segment spam, jeg tænker på. Gode sokker, jeg har faktisk lavet en mail om det før. Jeg kan da op, eller en YouTube om det. Jeg kan lige prøve, om jeg kan finde den her over på. Jeg finder lige den her mailudsendelse omkring spam. Den nyeste af dem. Der er nogle stykker. Og den er nok relativt, nu får den lige lov til, at jeg sidder lige og leder her efter den mail. Så dropper jeg den lige i chatten her, den her mail her, lige om et sekund. Ja. Dum, di dum, di dum.
Jeg tror lige, jeg prøver at søge igen, fordi jeg vil godt lige have en med her. Ja, det er også en live-udsendelse. Det er meget sjovt faktisk. Men det er denne her live-udsendelse her. Og nu skal jeg jo så principielt den derovre ligge. Det var ikke så nemt. For nu skal den jo herover fra den ene computer til den anden. Nå, jamen det må jeg simpelthen kan få løst. Nu ved jeg, hvad det er for en. Jeg prøver lige at hoppe ind her. Nu kan det altså godt være, at live-udsendelsen forsvinder. Så må vi jo lære at leve med det, kan man sige. Ikke min kanal. Jeg skal ind på YouTube Studio, og så hedder den så meget som Clayview. Den hedder så meget som Spam. Det er den der, og så kommer den her. Det er også lidt åndssvagt, jeg ikke fandt den over på den anden computer til at starte med. Skidt med det. Så tager den der, og så smider vi den ind, og så siger vi den der. Hvorfor sådan? Der var den. Indsæt. Sådan der. Der er et link til dig der. Så kører det. Den kan du i hvert fald se. Der er, det er sådan set setup til Klaviyo. Det tænker jeg, hvis nok du bruger, hvis du husker, René, der. Men det er en gammel udsendelse. Men ikke desto mindre, så er det rigtigt nok stadigvæk. Det kan være, at Klaviyo ændrede design en lille bit smule, men der undgår du altså spamfælden, hvis du lige tager den der med. Yes! Det var fantastisk. Vi nåede til vej at sende. Det er mit komplette setup. Jeg håber, at du fik en masse tips og tricks med herfra. Og hvis du sidder og tænker, at det her kunne jeg godt bruge noget hjælp til, jamen, så ved du selvfølgelig, at The Morning Show også er et bureau. Så er det bare at besøge morningshow.dk eller give mig et kald. Så kan det godt være, at jeg kan hjælpe dig i mål med det, hvis der stadigvæk er tid og plads til det. Der er temmelig mange, der efterhånden skal have setup'et lavet, men jeg kan godt nå et par stykker endnu, så der er muligheder endnu. Ellers så vil jeg egentlig bare ønske dig en helt fantastisk tirsdag aften, og så glæder jeg mig rigtig meget til, at vi ses igen i fremtiden. Og ja, det var vel det. Jeg glæder mig til, at vi ses igen. Ha' det godt så længe, og pas på dig selv. Hej!